Appelsin. Skal jeg lige over til ham her? Jamen, jeg filmer video, så der er ikke nogen grund til at tage appelsin. Så kommer det herop, så vil jeg lige rundt herop. Skal jeg se, at køre zigzag? Yes. Sådan der. Kan du også vise, hvordan man stopper? Ja, brems. Dagene. Sådan der. Og kan du stige ned? Ja, lige hallo. Så bliver det ikke bedre. Flot, Vilas. Hvad har vi her? En glad og stolt mor. Filmer du? Det er Albert. Mingecyklisten. Så kører han der. Lynhurtigt er han væk. De er stolte forældre. Vores barn faldt. Jamen det er ikke tid til, at vi skal se gode ud. Nå! Op igen, Vilas. Slå du der? Det må vi filme. De første styr. Slå der ikke vel? Så skal mor lige hjælpe dig med at starte op. Hjælper du lige, Vilas? Ja, jeg har øje på ham der. Vi laver din opstart. Vi kører lige frem. Klar til din spark. Begge hen på styret. Begge hen på styret. Tak skal du have. Sådan, så laver din spark. Begge hen på styret. Begge hen på styret. Og foden lige frem på pedalen. Og så tager begge hen på styret. Og så kører du op. Yes, sådan. Yes, vi slutter herfra. Trafikpladsen, Gentofte.